Home party, det er en lydforestilling, som man køber hjem til sig selv. Som så folder sig ud i dit eget hjem, hvor du selv medvirker, og hvor de gæster, du har inviteret, også får en rolle. Og så tager man høretelefoner på, og så er der en stemme, der vil guide en og instruere en. Jeg tror ikke, man skal være bange for, om man skal spille noget helt særligt. Jeg tror først og fremmest, man skal være sig selv. Og så får man at vide, hvad man skal gøre, men det er jo ret meget med udgangspunkt i, hvem du selv er. Og man kan læne sig tilbage, fordi der er en stemme i dit øre, der fortæller lige, hvad du skal gøre, hvad du skal tænke, hvor du skal kigge hen. Men du skal gøre det som dig selv, og ikke som en karakter. Nogle gange så tror man jo, at man kender sig selv utroligt godt, men måske ud fra, hvilke situationer man bliver puttet i, så vil du måske opleve nye sider af dig selv.